Det er hvad med en mikrofon? Jo! Det er pelsbjørnen og lavgård. Miley Cyrus. Jo! Du går og drømmer om fucking Miley Cyrus. Du går fucking og får en fucking boner på, hver gang du kigger på et billede af hende. Du får fucking mere pik, end hun gør. Du går fucking og drømmer om den største dukker, som kommer op for at hende, mand. Det er en lille pik, den kan ikke engang komme ind mellem hendes ben. Du er til fucking grin. Du ved at knæppe dig selv igen. Kom igen. Er det så mig? Jo mand, K, det er dig, der bliver bandet. Din yndlingskanal, det er kraftedet med Disney Channel. Yeah, og det er mig, der godt kan lide Miley Cyrus. Det eneste, jeg kan sige, det er dig, der ser grim ud. Ej, okay. Det er mig, der er så syg. Det er dig, der bliver til grin. I fucking min klasse, det er grim syg. Nej, okay. Og jeg står og filmer. Jeg kan sige, at det er mig, der er motherfucking vinder. Nej, okay. Miley Cyrus, hun er en sødsøs. Det eneste, jeg kan sige om dig, det er, at du er et lys. Nej, okay. Okay, hun er lidt højere end dig. Det eneste, jeg kan sige, det er, at du er grimmere end mig. Ja, okay. Og jeg er fucking nice. Det er ikke for sjovt, at jeg har knæppet Miley Cyrus twice. Og jeg har gjort det mere end 2 gange. Det eneste, du kan sige, det er, at jeg har knæppet med et lam. Nej, okay. Og det er tiden, der er gået. Okay. Skal vi ikke bare lade den køre, indtil man går ud? Jeg tror ikke. Hvad er emnet? Nej, det er god start. Hvad fuck er emnet? Nej, der er Du gerne vil. Giv mig lidt emne. Robotter. Dagmar, du burde fucking gå ud af dig med en fucking bilderband. Du har mere for på, end du har. Du går og drømmer om små børn. Hvorfor ikke lege med de små børns bamser? De er mindst villige for dig. Jeg har et lille hold bag til. Det kan du gå ud og knæppe igen og igen, uden den siger fra til dig. Du går og drømmer om Miley Cyrus. Du siger, du har knæppet hende. Bruh. Det eneste, der er fucking vildt til dig, det er et fucking bilderbær. Du... Ja, man, det er papirerne, jeg er god til at kramse. Det eneste kramsport, det du kan kramse på, det er en bams. Okay? Og du kan stadig bygge den, så han kan få store patter og så en lille bitte pik. Nej, okay? Og jeg bestemmer jeg, for det er mig, der vinder den her valg, uanset om jeg vinder eller ej. Nej, okay? Det der, det bløde af lort. Det er dig, der har en bamse, der har en lille snor. Nej, okay? Og den får lov til at kunne sige noget. Den siger, jeg vil gerne lide din mor. Okay, det var rimelig dårligt. Okay, det kan godt være, at jeg taber den her, men jeg gør det ordentligt. Ja, fordi jeg skal være på en bams. Det er ikke for sjovt, at jeg har taget dig tamt. Nej, okay, det der, det er rimelig dårligt. Okay, min runde den er slut, men du er stadig grim. Nej. Okay, det var lort, det var lort. Dog, det fucking ansigt ligner fucking hip. Vi bruger dig som fucking lokumsplads, mand. Den eneste, du kan fucking bruges til. Dit hår ligner noget lort. Du ved på hver dag. Så kan du næsten bruges til noget bagefter. Doggo, hvad sker der for dit tøj? Det ligner fucking noget til Disney. Det ligner et fucking lille elf, du fjemser rundt. Hvad sker der for dig, mand? Du er så en lille bøsse. Gud og knæp din mor igen, mand. Du er den eneste, der er villig til dig. Prøv at komme op i hende igen. Hun kunne fucking lide det, mand. Her, I skal helt hen til mikrofonen også. Jo, gå! Du ved godt, du taber, min ven, men jeg kan bare sige, her, du må godt få din taberkage igen. Okay, det er mig, der svarer den her runde. Det er ikke for sjovt, det er dig, der går rundt og ligner en motherfucking tumpe. Ja, for Dagmar er så syg. Alle pigerne sidder og skriver mit navn, mens de knæpper din by. Okay. Det der, det lyder lidt af lort, men det er stadig mig, der knæpper din motherfucking mor. Ja, okay, Dagmar, jeg er villig. Det er ofte, så du kan chill, G. Ja, du kan chill, Mr. Johnny G. Ja, for gå, du er bare en banan, og jeg svarer dig. Nej, okay. Okay, nej, jeg er lort. Men det er mig, der knæpper din mor. Nej, okay. Nu har jeg sagt det 2 gange. Det er fucking ikke mig, der er ved at blive bange. For gå, du var så til grin.
Jeg har vist vundet 21-1. Kevin, hvad var det? Den er stemning. Og så skal du sige om med stemmerne. Ja, jeg har ikke stemmerne. Hvad fanden? Så ved du ikke, om der Vi er skal vundet. have en rap mere. Ja, stammer. Skal vi lige vente? Hvad var stemmerne? Stemmerne var 2-1 til Daggaard. Ja!